Ja, altså jeg kommer jo fra Roskilde, og øh, der er min mor ikke mere end 18 år. Og øh, hun går så i, i øh, ud til bal og sådan noget. Altså. Og så kommer hun i ulykkelige omstændigheder, og så er jeg så ulykkelig, at hun prøver på alle måder at, at få fjernet det. Og det er mig ikke, altså jeg skal ud der. Altså, jeg skal, ikke? Hun springer ned fra broer og, og gør alverdens ting. Og det fortalte hun mig, dengang jeg blev konfirmeret. Så sagde hun, der er noget, jeg skal sige til dig, at din far, det er ikke din rigtige far. Og øh, altså, den, din rigtige far, det er det det og sådan noget. Og så siger hun, øh, og øh, jeg var meget ulykkelig, og jeg var så ung der, jeg var ikke mere end 18-19 år der, der skal, og så blev jeg gravid, og så øh, har jeg prøvet på alle måder at, at få dig ud. Og det blev jeg meget såret over, kan jeg huske. At hun, altså, og samtidig så blev jeg også stolt over, at jeg havde siddet fast. Jeg var så sej, at jeg ville livet at jeg ikke bare sådan, altså, røg ud, altså, selvom hun prøvede alt det der. De der fem år, hvor jeg gik i grundskolen der, der altså, jeg fik mange øretæver, men man slog meget dengang. Vi havde nogle lærere, der var meget hissige og trak en op i ørerne og i, i, i næsen og, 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 gav på kassen. Og, og også spansrør har jeg fået af, fordi at jeg var en spil op Jeg elskede altså skæg og ballade, og så tegning var jeg den allerbedste til. Der, der, fik jeg altså altid et point der. Altså, der kunne, jeg fik altid lov at tegne juletræet til jul, og så skulle der sættes lys på og, sådan noget der. Og hvis jeg skulle tegne noget for de andre, og så noget, hvis jeg var på tur, og så, noget, så lavede jeg hurtigt skitser af det ene og det andet. Men det opdagede de faktisk først til sidst, da jeg så kom ned på en anden skole og ved at gå ud af skolen, da jeg var 14 år, så så de, at jeg var god til at se. Og så kom læreren hen til mig, og sagde hun, jamen John, hvor er du god til at se, sagde hun så. så begyndte jeg at tale til mig, sådan ligesom et voksen menneske næsten. Så sagde jeg, er det ikke et smukt landskab, vi kører igennem nu? Jo, siger jeg, det er virkelig smukt. Det er sådan både forgrund, mellemgrund og baggrund. Det er sådan et helt guldalderlandskab næsten. Ja, og sådan, P pludselig blev jeg opdaget, men det var sådan et par måneder før, at jeg skulle holde op i skolen. Så jeg havde skolen indtil de to sidste måneder, hvor jeg sådan fik lidt medvind og, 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 og blev opdaget, at jeg kunne i fag. Og så gik jeg jo i byen, da jeg var blevet konfirmeret og skulle købe en gave til mig selv, fordi man fik lidt penge der. Og så finder jeg en bog af en mand, der sidder ude i naturen og maler på et billede, og der sidder en jagthund ved siden af. Og der stod så Johannes Larsen, og jeg anede ikke, hvem Johannes Larsen var, men jeg måtte bare have den lille bog med ham, der sad og malede derude i naturen, for jeg tænkte, det er lige mig. Og så blev han jo mit helt store forbillede. Og så fik jeg den idé, at jeg måske kunne søge ind på den kongelige porcelænsfabrik, fordi jeg havde en kusine, som sad og malede dette blå blomst, eller de her altså underglasur. Og så var det et brev fra porcelænsfabrikken, der stod, at de var antaget på broget maling over glasur hos Sylvest Petersen som elev. Åh, oh, jeg blev så lykkelig at tænke, nej, nu er min lykke gjort. Og så kom jeg derind, og det var faktisk, når jeg tænker tilbage på det, fantastisk med den uddannelse, fordi der var en tegneskole ved siden af. Vi gik i Zoologisk have, vi gik i Frederiksberg have og, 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 og det der altså haveselskabets have, som jo også ligger der. Og så var der en vidunderlig aftenskole med søde, dygtige lærere, og jeg elskede jo at tegne. Så jeg tegnede og tegnede og tegnede. Men jeg tog de der år for ikke at skuffe mine forældre endnu mere. Men altså jeg tænkte, jeg skal ikke sidde her med, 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 med snuden ned i tapentinkoppen, som nogle af de gamle porcelænsmalere, der sad der og hostede der. Og jeg tænkte, nej, det skal jeg altså ikke. Jeg drømte om at komme på akademiet. Man vil jo gerne leve op til det akademiske, eller, eller det der. Nu er man kommer på akademiet, og så begynder man at være rigtig flittig, og man tegner model. Og det, at det var jo en af de sidste sådan, store naturalistiske billedhugger, som jeg har været under vingerne på. Ikke? Altså Bøge var jo altså, en renaissancekunstner på den måde. Han elskede renaissancen. Han elskede Italien, Rom og de skulpturer fra den tid og han var stadig, og han fastholdt det i en tid som blev mere og mere altså, over på svejsapparatet og konkret kunst, ikke? Altså, Der var ligesom det var uhørt at lave naturalisme på det tidspunkt. Altså, det er faktisk en gammel engelsk kampøne, den her. Det er jo kampøne, ikke? Altså man kan se, den er meget, meget raffineret, den står fantastisk på benene. Altså, den, øh, altså, der var jo et forhold mellem hanen Altså, og denne her, et kærlighedsforhold mellem to fugle, som jeg aldrig har oplevet på nært hold så smukt. Altså, hanen var dødelig forelsket i denne her, altså lille kamphøne her. Så, når hanen kom ind om aftenen, og de sad indendørs om aftenen, så rensede denne her lille høne, den sjælfulde høne her, den rinsede hanen over det hele, pillede og ordnede alting og sådan noget. Og så var den så, så omhyggelig, så tog den og skrabede skidtet ud over kanten. De sad oppe på sådan et bord, ligesom det her. Og så så den sådan, når skidtet faldt ned og sådan noget. Og så gik den hen sådan og nettet ham, ligesom man kan se sådan forskellige ægte par, hvor konen går hen og retter på manden og slipser sig lidt skævt og sådan noget. Det var utroligt at se. Så en aften, så havde vi bronzestøbningen med voks og sådan noget. Og så fløj øh, hanen, den blev skræmt, og så fløj den op og havnede i voks, voksbaljen. Og det var jo varmt og flydende, og den blev kvalt så begyndte den lille høne der at få kærestesorg og rigtig sorg. Den sørgede og sørgede, og den tabte sig, og den blev farveløs, og den stod og krøvede sammen. Og så tænkte jeg, nå, der er der en model, den står der fuldstændig stille, den kan man da bruge. Og folk, der kom forbi, de sagde, hvad har du da gjort ved den lille høne? Har du hypnotiseret den? Ja, ja, sagde jeg, jeg har fået den til at stå fuldstændig sådan. Og når der var frokost, så sagde jeg, så kan du godt gå ud i haven og pille lidt altså, grønt og sådan noget. Og det gjorde den. Og lige snart jeg stillede mig op igen og begyndte at modellere, altså det var forbi, så kom den op og stillede så trygt ved siden af denne her. Og det var jo, det var jo et, et mærkeligt, magisk nummer, der skete der. Så. Og bøge som jo altså, elskede dyreskulpturer og alt det der og arbejde med det hele sit liv. Han var jo henryk for det her, det synes han var jo altid også. Men så begyndte jeg jo at ske, skeletere fuglene og lave nogle øh, jeg har lavet sådan nogle hulemumier og, og forskellige ting og sådan noget der. Og det kunne han ikke lide, altså, der var fordi, der tangerede det ligesom noget abstrakt. Altså, der kommer man over i abstraktionen på en eller anden måde, ikke? Altså, hvor man går ind på tingene på den måde. For mig var det jo fuldstændig naturalistisk, altså, der, der var jo ikke noget... Det var bare et andet udtryk end, end det der, hvor det er mere sådan altså, fredsomligt. Men det var jeg meget optaget, og det blev jeg meget ophidset over, oh, og så vil han frarådede mig at gå, gå, den vej. Og så med en altså, som har en dygtig professor, vil jo gøre sit faderopgør. Så der tænkte jeg, det er det, jeg skal, tænke, Fordi så kan jeg komme om ham. Altså, så bliver jeg jo ikke sådan en, et kopi af ham. Altså, øh, fordi det var jeg ved at blive med de der ting. Ikke? Og han blev meget såret over, at jeg, jeg gjorde det der. Jeg var så fem år på billedhovedskolen, og så gik jeg så to år på grafisk skole. Så udstiller jeg inde i Odense på en lille ikke lille, men sådan en sammenslutning, der hedder Oktoberudstillingen, som var dannet af Otto Delorand og Axel Jensen og Erik Enevold og Kjell Helsoff. Og så var Pelle Fromm og jeg kom med som grafikere. Og øh, der møder jeg så Johannes Larsens barnebarn, Jeppe Larsen. Og han siger, John, har du ikke lyst til at tage med hjem til Møllebakken? Du har jo din hund med, og vi kan da gå en jagttur, det er jo 1. oktober. Vi kan da også tage ud i min fiskerbåd, og så kan vi se, om vi kan skyde nogle æderfugle. Så siger jeg, at det er jeg helt med på. Og så kommer jeg hjem, og øh, der kommer så en, øh, en mand, og skal hente en gammel kaklov og rive ned og sådan noget. Han er Peter Typia. Han skulle øh, lave noget ulandsarbejde i Afrika, og være væk i halvanden år. Så han øh, sagde til mig, var det ikke noget for dig at flytte ud på den gård? Det er sådan en øde gård ude bag en skov ved Sjælenborgsgården. Så sagde jeg, jo, det vil jeg meget gerne. Så var jeg ude og se den, og jeg blev straks forelsket i den der gamle gård, og så spøgte det samtidig også og der var rigtig uhyggeligt, og jeg havde en skov for mig selv, og masser af vildt og alting. Altså, det var jo sådan, det jeg havde siddet og drømt om på Porcelænsfabrikken, at finde en rigtig jordhule ude i en stor svensk skov, og så bo sådan som naturmenneske. Så jeg, hvor jeg kan ikke flytte væk fra den halve eller det her sted, så jeg, jeg flyttede. Jeg vil ikke til byen, det vil jeg hvert fald ikke. Jeg må se finde noget herovre omkring. Men så var Jeppe der igen, og så ringede han til Greven på Væring, og så sagde han, Claus Revlov, så sagde han, øh, har du ikke et hus til John Olsen. Han skal, han, skal, han skal blive herovre, Han er så glad for at være her. Jo, jeg har sådan et skovfodhus herude i Måle, siger han, som ligger ud til Målestrand. Altså, det kan I køre ud og se på, så kan han lege sig ind der. Og det var, det var bare lykkeligt. Altså. Så flyttede jeg ind der. Så havde jeg et vidunderligt år der på Bogensegården, hvor jeg boede alene og øh, med min stærke, gode hund, og øh, jeg var ikke bange for hverken spøgelser eller krybskytter i skoven, eller noget som helst. Og øh, så kom der en pige engang imellem, øh, jeg inviterede og boede der lidt og sådan, men ellers boede jeg der alene og gik meget på jagt. Men så havde jeg en, en, en tur til Færøerne, der i 68 var det her, og jeg var ude og radere og tegne hele tiden, og så, da jeg kommer hjem, så havde jeg fået kontakt med et lille galleri i øh, Møntergade i København, Galleri Jensen. Og så, så siger han, vi laver en komprimeret grafikudstilling og hænger det i to lag. Og det gjorde jeg så. Og jeg solgte, og jeg fik tre henvendelser fra tre af de sammenslutninger, jeg fik fra koloristerne, fra decembristerne og kammeraterne, til at blive gæst hos alle tre, og så måtte jeg jo tage dem, der havde været først. Så det blev kammeraterne, og så øh, udstiller jeg med dem og lavede grafik der, altså de der år der. Og, og levede som grafiker og underviser. altså. Og, og nu kan jeg udstille, og nu kan jeg sælge, altså nu, nu er jeg blevet et andet sted. Det er sådan lige før man dør, så når man at blive berømt. Altså sådan er det med kunst. Man skal bare være sej. Men den helt store gennembrud, altså der, hvor jeg blev altså ligesom internationalt kendt, det var jo på Biennalen. Altså. Og jeg troede jo, at det var en fejl, at de henvendte sig til mig, altså fordi jeg synes ikke, jeg overhovedet altså, kunne klare det, eller ligesom var Biennale kunstner. Jeg havde meget succes med den udstilling dernede. Japanerne for eksempel, de var helt vilde med det. Altså, jeg fik så mange tilbud bagefter tre gæsteprofessorater og tilbud fra hele verden om at komme og udstille. Og jeg sagde nej til det hele. Jeg var så træt, fordi det var en kraftpræstation. Jeg morer mig også over alt det, jeg har oplevet. Altså, det var en fantastisk oplevelse. Der var en skuespiller inden for Rom, som ville møde mig. Og så havde hun indlogeret sig på Kværndrup Kro. Og hun skulle så komme her. Og, og Hanne var skide jalur tosset på mig over al den medgang, jeg fik. Der var syv brasilianske piger, der sad og kyssede mine hænder og nullede mig der nede på udstillingen. Og jeg kunne have levet som en Casanova der i Venedig en måned efter der. Det var fuldstændig. De var vilde med mine ting. Og leve det liv her, altså stille og roligt på landet, altså frem for at komme op og køre i det der. Og jeg havde ingen ambition om at være international. Det var sådan, at Grinervæg ville have mig med til London og ville meget gerne lave film sammen med mig, efter han så min udstilling. Og det var jo et meget, meget flot skulderklap. Og når jeg fortæller det til unge mennesker i dag, så er de fuldstændig ved at falde om, altså, at ja, de siger, din idiot, altså, du kunne have fået, altså, du skulle have gjort det. Det er meget svært. Det er jo alting. Alt er kunst, og intet er kunst. Ikke? Altså, man kan ikke sige, at det er kunst. For lige snart man har sagt det, så kan man ikke godt sige det modsatte. Altså, det kan du ikke sige. Altså, jeg kan ikke sige, hvad er kunst kunst er også at blive berørt. Altså, det er jo også ens evne til selv altså, at være åben over for at få en meddelelse. Ikke? Altså, det vil sige, at altså, der er noget, som jeg kan huske, Heinesen sagde til mig, den gamle digter på færgen. Han sagde, John, man har brug for en medskabende adressat. <tryk>